Der er også lidt mere avancerede retterværktøjer indbygget i Word. Nogle af dem kræver en vis teknisk forståelse hos kursisterne, men efter en meget kort introduktion bliver de fleste kursister rigtig glade for denne måde. Dette kan kombineres med den første måde at rette fejl på. På studieskolen retter vi tit den første version ved at markere fejlene og lade kursisten finde fejlene selv. Når jeg så får den rettede version tilbage, retter jeg som beskrevet i denne sekvens. Gå til retteværktøjerne i Word ved at klikke på Gennemse i den øverste menuliste. Du får en menuliste med de tre muligheder for rettelse, som vi vil gennemgå her. Du kan indsætte en kommentar ved at klikke på Ny kommentar, gøre dine ændringer synlige ved at klikke på Registrer ændringer og vise forskellige udgaver af samme dokument ved at klikke på Sammenlign. Når du vil kommentere en fejl, sætter du cursoren på fejlen eller markerer fejlen og klikker på Ny kommentar. Der kommer et kommentarfelt frem. Skriv din kommentar eller rettelse i feltet. Sæt cursoren et andet sted i dokumentet for at lukke kommentaren. Alle fejl rettes på denne måde. Du kan fjerne en kommentar ved at klikke på Slet-ikonet lige til højre for en ny kommentar. Når du retter i opgaven ved at give kursisten den rigtige løsning og ikke bare en kommentar, skal du bruge Registrer ændringer. Klik på Registrer ændringer, marker med cursoren det ord eller de ord, der skal rettes, og skriv den rigtige løsning. Så markeres ordene med rødt og overstregning, og den rigtige løsning står med rødt og understregning. Nu kan kursisten se, hvad du har ændret, og kan enten printe rettelserne ud med fejlene, eller sætte rettelserne ind i teksten ved at klikke på Accepter. En tekst, der er rettet på denne måde, ser sådan her ud. Du kan også vise, hvad du har rettet i kommentarfelterne i højre side af teksten. Disse kommentarbokser hedder bobler, og du kan indstille, hvordan du gerne vil vise ændringerne ved at klikke på bobler og vælge den indstilling, du gerne vil have. Klik på den lille pil under bobler for at få mulighederne frem. Kursisten kan sætte ændringerne ind i teksten ved at klikke på accepter eller afvise ændringerne ved at klikke på afvis. Under ændringer kan man vælge at acceptere enkelte ændringer eller alle ændringer i teksten. Klik på den lille pil under Accepter for at få mulighederne frem. Der er lidt flere knapper at lege med, hvis man vil afprøve forskellige måder at vise rettelser på. Det er kun dig, der kan vurdere, hvad der er bedst til dine kursister. I den lille menulinje med tre indstillingsmuligheder ved siden af ikonet bobler, kan du indstille, hvordan du gerne vil have vist rettelserne. Øverst kan du vælge dokumentvisningen og få følgende fire valgmuligheder. Som regel vil jeg vælge den fremhævede version, endeligt dokument med fremhævninger, så du kan vise dokumentet med alle ændringer. Under Vis markering kan du vælge, hvilke markeringer af ændringer, som du gerne vil have vist. I korrekturrude kan du få vist alle rettelser i teksten i en korrekturrude. Det kan gøre det lettere for kursisten at arbejde systematisk med rettelserne.